ja, så er de kommet tilbage igen. Laogan Mar Chili Oil, Crispy Chili Oils. En af shoppens mest populære chili-produkter. Og det skyldes, fordi det er en af de bedste all-round chili-olier, man finder på markedet. Den går ikke kun godt til asiatiske produkter. Prøv den endda til europæiske og amerikanske også. Så ind på shoppen og klik den hjem.